Hej alle venner, så er jeg på landevejen igen i dag. Og i dag står den på virksomhedsbesøg i IKAST, og det har jeg glædet mig rigtig meget til. Kunne du også tænke dig at få besøg af mig, så ring på 93 50 80 90, eller skriv en mail@fisto.dk. Så kan man også forbi dig og din virksomhed og lave et eller andet fedt beklædningsprogram. Det kan være arbejdstøj, profiltøj, så næste gang du ser dine kunder i øjnene, så står din profil knivskarp. Jeg glæder mig til at se dig. Jeg håber, vi ses. Hej!